Jebem im mater. Pa šta koji će mi kurac ekstazi? Mi dog. Ilen var ekstazi, igen dog. Kan du ikke bare stille det? Du kan få mellem 15 og 20 kroner for sådan en pille nu. Okay, it's a deal. Milo, du sørger for, at vi får vores penge klokken 11, så kan du nå det? Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Hvis du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på en ny generation. Nej, kongen af København. Kong of Copenhagen. Kender du noget til ekstazi? Jeg har en problem. Kakav problemet? Kong of Copenhagen. Maden er ikke bare at nok i gang. Hvad har du tænkt dig med den pose? Det er ikke vores problem, at du ikke har penge nu. Leave me ekstazi. Hoću ja da zaradim na ovome, znači 140. Og så puner musaven ned, og så er der nogle tidserne, jeg synes, jeg puner. Prøv at høre, Milo, vi hjælper dig, og du hjælper os. Og det her, det er kun begyndelsen. Look here, look. You're making fucking big kid. Prøv at høre. Dobro, Milo, jebote, koliko ih ima? Ti si rekao jedan.